tilbage til endnu en omgang FA Cup. Denne gang er det femte runde mod Crystal Palace. Vi har spillet, skal vi prøve at se, vi spillede to kampe siden sidst. Skal vi lige have noget? 2-1 over Blackburn, Tom Carroll og Tyson. Og 2-1 over Nottingham Forest, Baston og Asoro. Man må sige, at vi har et meget ansidigt hold. Altså, der er mange forskellige målscorer på os hold. Det er fedt at se. Jeg ligger pisse nummer 1 med 66 point og 51 til nummer 2. Så vi er faktisk ved at få skabt os et rigtig godt forspring. Det betyder faktisk også, at vi kan begynde at måske koncentrere os lidt om FA Cup'en nu. Vi har stadig et langt program endnu, men det begynder faktisk at ligne noget godt. Begynder at kunne øjne en oprykning til Premier League, og ikke mindst en pokal med skabet. Den flotte Skybet Championship trofæ. Den vil jeg meget gerne have ind i trofæskabet allerede. Så ja, det bliver spændende at se, om hvor langt vi kan drive det her. Kigger stadig lidt efter nogle jobs engang, men der kunne godt komme noget spændende. Lige nu er der et hold som Parma. Et hold, jeg meget vel kunne overveje at søge. Jeg ved godt, det er måske også lige tid nok endnu at begynde at søge. Men vi kigger. Parma kunne være en vanvittig god klub at komme til. Ligger nummer 7 i Serie A. Det er jo fantastisk. Men jeg går efter at vinde i første omgang, vinde det championship, og så må vi se, om vi skal videre, eller om vi skal nok lige tage en sæson i Premier League. Jeg tror, det bliver hårdt, men det, hvis vi ringer op i Premier League, vi er nødt til at vinde en sæson i Premier League. Det er den bedste række i verden, hvis vi kan spille i den allerede efter, ja, for mange, 6 sæsoner. Jeg er i gang med at se det nu. Men det må være fantastisk. Jeg tror, det er sæsonen, vi er i gang med her. Så jeg håber, at vi kan drive det her sådan noget. Jeg har ikke ambition om, at jeg skal føre Swansea til et engelsk mesterskab. Det kommer ikke til at ske. Kan jeg så godt sige nu. Vi får strygende kommer op i Premier League. Nu har vi set, nu skal vi møde Premier League hold. Et hold, som ligger til nedrykning lige pt. Og det kan give os en lille indikation på, hvor vi ligger i forhold til nogle af de større hold. Bunden af Premier League kontra toppen af The Championship, det vil jeg faktisk sige, det er ret lige. Og vi er også favoritter til den her kamp. Så det er en kamp, vi skal ind og prøve, som vi kan dominere, vi er på hjemmebane. Alting ligger lige til os, synes jeg. Så lad os se, hvordan det kommer til at spænde af. Vi har vores gode Christoffersen i midterforsvaret, så det bliver spændende at se, hvordan han klarer kampen. Han har spillet rigtig godt her på det seneste. Fået nogle gode kampe og lidt kilometer i benene. Så vores brede truppe er blevet endnu bredere nu. Ui, der var allerede mål. Hold da op. Et frispark, der blev rettet af målmanden. Og Tom Carroll scorer her efter, jeg ved, 8-10 minutter. Det er jo fantastisk. ja. Så er vi ligesom i gang mod et Crystal Palace, der er hold op, der er blevet chokeret fra starten af. Det er næsten også selv. Men altså, hvis vi kan få et godt resultat allerede, så vil det være fantastisk. Forsu videre. Ui, godt. Forsøg at forsu. Tarik Forsu, som er kommet på leje fra Derby. Fantastisk lejeaftale, vi fik lavet der. Forhåbentlig kan vi prøve simpelthen at falde ham. Tom Carroll med et skud, og den ryger lige forbi. Ja, vi er da i gang. Det går jo forrygende, det her. Tæt på. Ja, nu det begynder at blive spændende nu. Det kan jeg mærke. Jeg vil meget gerne have den her sejr i dag. Hold nu op, man. Det kan blive så fantastisk, hvis vi får den. Og spændende at se, om vi skal med næste runde, hvis vi går videre herfra. Jeg vil bare gerne have en af de store. Lad os nu bare få City eller United eller en eller anden. Det vil jo være fantastisk. Bare lige for at prøve os af mod de lidt større hold og se, hvor ligger vi?
Det er også det, der er lidt sjovt ved det her. Nu spacerer vi rimelig godt og hurtigt igennem det championship, som vi ser ud lige nu. Så vi skal også lige prøve at måle os med de lidt større hold. Det er det, der bliver sjovt. Så nu må vi se. Nu skal vi have kampen overstået. Kom så. Nu skal vi altså bare holde den. Så er der lang indkast. Jones og Soto. Jones. Carroll. Og Soto. Det er tæt på, mand. Hold nu op. Så er det kort frispark. Og Soto ind over midten. Anden bold. Det blev ikke til noget. Vi er ud til et indkast til os. Og det blev ikke til det helt store. Godt. Skiftet ud på den centrale midtbane. Jeg tror også, vi skiftet ud af angrebet. Drysdale kom ind og får noget spilletid nu. Williams, Cup, Jones, Doyle. Og Doyle scorer til 2-0, mand. Hvor er det vigtigt. Nej, hvor er det vigtigt. Nej. Hvis vi går videre fra det her, mand. Lad os nu bare få Liverpool United eller andet. Hvor vanvittigt hold. Øj, hvor håber jeg det her, det. Hvad holder jeg hjem, mand? Er du sindssyg? Hvis vi kan vinde over Crystal Palace. Det er det største resultat, jeg har haft med for one scene. Ja, jeg tror, at den er der. Den er der. Hold nu op, mand. En 2-0 sejr over Swans, eller Crystal Palace. Nu skal vi holde den der. 2-1 sejr, så. Ja, nu må dommeren også slå den nu. Kom nu, få den væk. Bare spil den rundt. Rolig, brug tid. Og så døb. Så fløjter jeg. Fløjter nu af. Sådan. 2-1 blev det. Det er sgu fint nok. Det er okay. Ej, det er vigtigt, mand. Så er vi videre til 5. runde i FA Cup. Hold nu op, mand. Det er eddermame. Nej, hvor er det vigtigt. Hold nu op, mand. Det kan ikke beskrives, det her. Jamen, det er... det er verdens største pokalturnering, vi faktisk lige er gået videre fra, og det er stort. Det er rigtig, rigtig stort, synes jeg. Altså, det... Vi har vundet en græske pokalturnering, ja. Men hvis vi kan komme videre i FA Cup'en, og spille os til noget i FA Cup'en, det vil være det største. Det absolut det største. Det er spændende at se, om vi skal med i 5. runde. Jeg håber, at... et eller andet sted håber jeg faktisk på et godt hold. Det vil faktisk ikke gøre mig noget. At komme med et godt hold. Men nu ser vi, hvad det nu lodtrækken går. Jeg håber, det er sådan lige meget, hvad det er. Fuldstændig. Vi skal bare videre. Godt, så er vi kommet til lodtrækningen nu. Og der er nogle interessante hold i puljen. Der er også nogle, hvor man tænker, okay, vi kan få en gratis ekstra runde, hvis det er det. Her Fleetwood, vi har... Så prøv at se, hvem har vi ellers? Vi har Wycombe. Preston vil jeg ikke være dårlig med. Middlesbrough vil jeg ikke være dårlig med. Blackburn vil jeg ikke være dårlig. Newcastle. Så der er nogle hold, hvor vi tænker, vi godt kan have en chance. Først er Bolton og Leicester. De skal spille mod Nottingham Forest. Norwich eller Wycombe mod Barnsley og Newcastle. Så er det også Swansea, de skal møde. Everton. Okay. Everton i næste runde. Hold da op. Den 20. februar. Det bliver en festdag uden lige. Den 20. februar. Mod Everton. Ja, hvorfor ikke? Det bliver spændende. Nej, hvor det bliver. Jeg glæder mig helt vildt til at spille den kamp. Det bliver en fantastisk kamp, man. Sådan. Everton i 5. runde. Ja. Vi skal bare have det bedste ud af det. Nå, næste kamp, det bliver mod Newcastle.
Så gælder det kampen mod Newcastle. Vi har lige haft transfervindue, det er lige blevet overstået nu. Og vi har sikret os en signing, det er faktisk en kending. Jeg har simpelthen købt Tarik Fosu fra Derby til 12 millioner. Hvilket jeg tænker er en yderst god forretning. En god investering i fremtiden. 12 millioner, det synes jeg faktisk, det er rimelig godt køb. Så har vi simpelthen fået til klubben nu, fast. Så vi kan begynde at forstærke os mod hvad hedder det, Premier League. Udover den signing, så har vi også Stergios Karasimos, en spiller, som jeg også så på, der var i Grækenland. Fået på fri transfer. En skarpretter. En, der kan score kasse forhåbentlig. Spiller i Astromolis. Udmærket angriber. Jeg tror nok, han skal blive god. Når han først lige får en rigtig udvikling og så videre. I dag skal vi møde, eller nu skal vi møde Newcastle, som ligger nummer 2 i ligaen. Yderst en sand kamp. Det betyder, at vi kan lægge endnu mere afstand til vores forfølgere. Og jeg går selvfølgelig nu efter at vinde The Championship. Og få pokalen. Få endnu trofæ til pokalhylden. Det bliver en en svær kamp, men jeg tror også, vi har en reel chance faktisk. Newcastle, som har spillet nogle gode kampe, tror jeg. Altså, de ligger nummer 2. Det skal man ikke kæmpe sig. Så jeg tror, det bliver en tæt kamp. Forhåbentlig en kamp, hvor vi kan gå sejrigt ud af. Godt. Allerede forsøg fra Newcastle, de begynder at presse på. Det bliver ikke klidet ordentligt dernede i forsvar. Pitchers samler op. Videre til Boyer. Og Soto. Skyder. Og der er mål efter 6 minutter. Ja. Det skal nok... det er jo vanvittigt det her. Pitchers ud til Williams. Ind over midten til... Jeg ved ikke lige, hvad man til. Den blev i hvert fald... Samler op i forsvaret og lagt videre frem. Tilbage igen mod Soto, der trækker ind over banen. Ud til Williams. Skal have noget hjælp derude. Og så mål fra Newcastle af Tyrese John-Jules. Ja. En svingende start, må man sige. 2 kasser på 10 minutter. Det kan vi godt gøre bedre. Vi skal op og score mål mere. Carroll med et frispark. Godt stykke over mål, men ja. Udmærket forsøg. Vi bliver presset rigtig, rigtig meget lige nu, kan jeg se. 34 boldbesiddelse, 2 skud i kampen. Det er ikke... Fosu spiller videre. Pitchard, Williams, Boyer og scorer. Sit 9. sæson. Nej, siger det sæsonmål. Fantastisk, man. Sådan der. Nu begynder vi altså virkelig at lægge afstand til. Hvad er vi foran nu? 16 point eller sådan noget? Ja, 16 point. Det er 4 sejre. 5 sejre. Så det kan være, vi får en opgave hurtigt. Ligaen, det vil ikke gøre noget. Vi fortsætter. Jeg tror, vi har vundet 10 kampe i streg nu. Hvilket må sige er rigtig, rigtig fornuftigt. Frispark fra Newcastle, det får ikke noget af den. Nu har faktisk Brentford, der kan overhale Newcastle. Stoke kan også overhale Newcastle. Derby kan overhale dem. Ja. Det vigtigste er bare, vi holder vores eget spil. Vi spiller vores eget spil. Og ja. Udskiftning. Ryan Beaman. Beaman. Det tror jeg, det var lige det i første omgang. En talentfuld spiller, en ung spiller, som kæmper med for at komme på holdet. Gjort det udmærket. Haft lidt indskiftning. Vi har lidt skader i central midtbanen. En nogle af vores lejespil. Sådan, hvor jeg scorer til 3-1. Hvor det er vigtigt, mand. Hvor det er vigtigt. Jeg har så også lige noget selvtid, at vi skal møde
Everton i næste runde i FA Cup. Det bliver en meget spændende kamp. Det kommer jo næste afsnit. Vores kamp mod Everton i femte runde. Og så begynder det at blive sjovt. Så tror jeg næste runde hedder kvartfinale, hvis jeg går videre. Fosu, ui, Rønnav tager den. Rønnav, der står på mål for Newcastle. Og igen er vi jo danskeren. Fosu, Tarik Fosu kommer ud, og vi sætter Tyson ind i stedet for. God rutineret spiller. Tror jeg, hvad var han? 33? 35? Ikke lige en spiller, altså en ambition om at hente fast i hvert fald. Jeg tror også, han trækker sig efter den her sæson. Det er godt så forståeligt nok. Ush. Tæt på, at Newcastle fik reduceret. Godt. 3-1 sejr over Newcastle. Ringer om 2. Det er fantastisk. Det må jeg sige. Det kan jeg godt være tilfreds med. Fortsætter en god sejr, Steam. Tror vi... Ja. 12 kampe. 12 kampe streg. Det var helt vanvittigt. Der er også lige noget andet, jeg vil vise. Så prøv at se her. Jeg tror, det var måneds manager. Den kan jeg altså ikke lige finde nogen steder. Nå. Men i hvert fald, vi vandt måneds manager. Igen. Måneds manager. Det er 1, 2, 3, 4 gange. Thomas Frank har faktisk også vundet en gang. Men 4 gange har vundet måneds manager. Ud af 6 mulige. Det er ret imponerende. Sejrsrette på 100%. 4 kampe, 4 sejre. I december, 6 sejre. 100% igen. Her blev vi nummer 3. I november vandt igen. Som Frank, han vandt der. Så vandt vi her. Det er jo fantastisk. Det ser da også lidt på CV'et. Nu kan vi gå ind og kigge på jobhistorik. Altså, 4 gange måneds manager. Samtidig blev vi årets manager. I HFK blev vi måneds manager 1 gang. Og første sæson i HFK, måneds manager 4 gange årets manager 1 gang. Og det er jo fantastisk. Så vi fortsætter med den gode steam her med Swansea. Nu står det kun ved hvert en sæson i Swansea, det passer ikke helt. Vi kan lige gå ind og se den på en anden måde. Overtog den 4. i anden. Ja, snart om 2 dage har vi været her et år. Så forhåbentlig kan vi blive her endnu længere tid. Nu er det mange af de andre klubber, vi ikke været med end 2 år gang. Kort tid i TPI. 22.6. til den anden hjælte. Men sådan her ser vores statistik ud indtil videre. Blev også iransk manager, kort til efter overtog Swansea. Egentlig er meget godt. Vi blev faktisk tilbudt at få Nordirland, Makedonien eller finlandsk manager. Det afviste jeg med det samme. Jeg vil få Iran til VM. Det er mit mål. Iran til VM i 2026. Godt. Det var det for det her afsnit. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Næste kampe, det bliver så Everton-kampen i den femte runde af FA-Cuppen. Og bagefter så tror jeg, vi tager Fulham. Så Fulham-Everton i næste afsnit, hvilket bliver legendarisk. Vi skal spille på Craven Cottage. På udebane mod Fulham. Et klassisk stadion. Altså virkelig engelsk stadion. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Og ja, tak for alle dem der støtter mig og så videre. Kan det godt, hej hej.